Velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Dan Hik, også togkanal. Her har vi IC3-toget. 52.04, navngivet Niels Ebbesen. Med røde dør. 54.04 og røde dør. Og 50.04, navngivet Niels Ebbesen. 50.04 er IC3-toget. Mit navn er Dan Hik, også togkanal. Husk at smide den video et dobbelt like, eller så ses vi bare i næste video. Her fra Hobro Banegård, året 2020.